Først så vil jeg vise ligningen for den eksponentielle udvikling. Og ligningen for den eksponentielle udvikling hedder y i lig med b gange a i x, hvor b det er vores begyndelsesværdi, det vil sige vores skæring med y-aksen, hvor det er, at a er vores fremskrivningsfaktor, og med fremskrivningsfaktor betyder det, at det er 1 plus r. Så det vil sige, at hvis vores graf den ændrer sig med en procentvis ændring. Det vil sige, at hvis a den er større end 1, så er grafen voksende, og hvis a er mindre end 1, men større end 0, så er den aftagende. Hver eneste gang vi går 1 ned ad x-aksen, så ganger vi y med a. I hverdagen der kender vi eksponentielle modeller fra den mest kendte, det er kapitalfremskrivningsformlen. Vi kan faktisk sætte lighedstegn imellem, hvor vi siger, vores mest kendte formel er lig med y i lig med b gange a i x. Det vil være det samme som at skrive k n i lig med k0 gange med 1 plus r i ende, hvor det er, at vores y, det er vores kn, vores b er vores k0, det vil sige vores startkapital, og vores a, det er vores fremskrivningsfaktor, og hvor vores x og n er lige med, hvor lang tid der går. For at vi finder en procentvise ændring, så skal vi trække 1 frem. Det vil sige, hvis vores a den er 0,8, så skal vi trække 1 fra for at finde vores procentvise ændring, om grafen er aftagende eller voksende. Det vil sige, at vi siger 1 minus, eller 0,8 minus 1 i lig med minus 0,2. Det ganger vi så 100 for at få til procent. Det vil sige, at i den her, hvis a var lige med 0,8, så vil grafen falde med 20% hver eneste gang, at x voksede med 1. Godt. Betydningen af konstanten b, den kan vi lokalisere ved at sige, når x er lige med 0, så er y i lige med b. Det sætter vi ind i formlen. Y er lige med b gange a i 0, fordi vi jo sætter x i lige med 0. Når vi opløfter noget i 0, så er det det samme som at sige, at vi slet ikke har det. Så det vil sige, at y er lige med b. Når vi har omkring eksponentiel model, så snakker vi også om fordobling og halveringskonstanten. Her vil jeg nu bevise fordoblingskonstanten, som lyder t i 2, det er lige med logaritmen til 2 divideret med logaritmen til a. For at bevise den her ligning, så vil jeg starte med at sætte x i lige med 0 i formlen y i lige med b gange a i 0. Som jeg forklarede før, så når vi har noget opløftet i 0, så er det samme som at sige, at vi slet ikke har det. Så det vil sige, at den her ligning vil være det samme, som hvis jeg havde sagt b i lige med b gange med a i x. Godt. Fordi det er en fordoblingskonstant, så skal vi nu fordoble b. Det vil sige, at 2 gange med b er lige med b gange med a i x. Da vi har b på begge sider af lighedstegnen, kan vi forkorte b væk. Det vil sige, at nu hedder ligningen 2 i lige med a i x. Når vi vil gerne have isoleret vores x, men den er en opløftet eksponent, så bliver vi nødt til at benytte os logaritmereglen. Og logaritmereglen den siger, at logaritmen til a i x er det samme som hvis vi sagde
nu kender den her regel, så vil det være det samme, som hvis der havde stået her, logaritmen til 2 er lig med x gange med logaritmen til a. Der vi skal huske, at hvis vi bruger logaritmen, skal vi bruge den på begge sider af lighedstegnet. Nu vil vi gerne have x til at stå for sig selv, så derfor dividerer jeg med logaritmen til a over på den anden side. For at fjerne den over på den her side af. Og nu har vi formlen, at fordoblingskonstanten lyder logaritmen til 2 divideret logaritmen til a er lig med fordoblingskonstanten.